Det bedste ved det der bootcamp var nok, at jeg lærte at synge lidt bedre, og lade være med at knække så meget, og blive meget koncentreret, når jeg synger. Sådan, vi har siddet og spist morgenmad sammen hver morgen. Sådan, virkelig gjort, at vi bare har fået bedre sammenhold, og så gjort, at vi har så også sådan, er sammen i vores pauser og sidder og spiser sammen, når vi har frokost. Det bedste har været, at jeg har fået en rigtig god ny ven. Ja, og jeg har lært at følge rytmen. Det bedste har været at synge og møde nye mennesker. Har nok været at lære en masse nye mennesker at kende, og ligesom lære deres sangstemmer at kende. Det har været fedt, at sådan, jeg får nye venner og sådan noget, og så har jeg lært at synge lysere. Noget af det, jeg har lært, det er med min egen musik, end da jeg mere skal holde mit eget fokus på mig selv, og hvordan jeg selv synger, og ikke så meget på, hvad de andre synes om mig. Jeg har lært at få mere bund i min stemme. Jeg har lært at være mere usikker, eller mindre usikker, når jeg skal synge på en andre. Jeg har lært rigtig meget om at synge, og at det, og når på en aggressiv måde, kan virke rigtig meget på dine lille ting, og stillingen har jeg også lært, og det er det, jeg vil tage videre i min karriere. Det, jeg vil tage med mig videre, er, at jeg skal følge rytmen på sangen, og ikke synge den for hurtigt.